God morgen alle sammen, og velkommen til en ny dag. Jeg har lige startet lidt senere hen på dagen i forhold til, end hvad jeg normalt vil gøre, men det er fordi, jeg lige skal ordne en video, som faktisk kom ud i går, hvor at det er en video med mig og Jackie, så den skulle jo også klar, fordi at, du ved, videoer de skal altid op samme dag, når man, du ved, kollaber ligesom. Men jeg skal i hvert fald, den er lige omkring, jeg ved ikke, 10:15 nu eller sådan noget, så jeg skal på vej mod ned mod, eller hvor jeg bare tjusker i mit hår i dag, hva'? Det er sådan, måske en blanding af lidt halvnervøs og sådan halvglæde og sådan forskelligt, men jeg skal i hvert fald ned og hold op, jeg snakker hurtigt. Jeg skal i hvert fald ned og tatovere af Rasmus i dag, og jeg glæder mig så meget, at I så sketchen i går. Ja, det gør jeg. Når så kom den her video i forgårs, ja, okay, godt, super. Det var så meget, så der skal jeg ikke ned nu, jeg skal lige have nogle penge på vej. Og så tænker jeg bare, at vi ses, når vi lige sådan hæver penge og mødes og alt muligt. Yes, hej. Jeg skal i hvert fald tage nu, fordi at yes, jeg tror lidt, jeg venter bare lige hurtigt på, at Jackie og min video ligesom bliver klar. Så jeg ligesom kan gå fra den agtig. Jeg vil gerne lige videre, at den er 100% uploadet, inden jeg bare daffer. Voila, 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 fedt. Jeg tror måske, det begynder at regne senere, hvilket jeg selvfølgelig ikke håber på, men I could pray for that it's not raining today. Nå, hej hej. Okay, så it's right here. Så jeg tænker egentlig bare, jeg hopper dernede og nævner. Hej. Hallo. Velkommen til. Mange tak. Skal vi til det igen? Ja, jeg savner dig sgu, Rasmus. Ja, det er lige måde, mand. Altså. Det bliver fedt. Det bliver så fedt, jeg glæder mig så meget. Det er en kop kaffe, eller hvad man vender? Ja, tak. Ja. Har I havremælk? Ja, det har vi. Det har vi. Ja, godt. Har I med havremælk? Ja, kigger du sådan her? Den sidder godt. Ja. Det kunne man måske godt lige, jeg tror du har ret i, at måske bare lidt længere. Ja, så kom lidt tættere på fingeren der. Ja. En anelse længere væk fra den streg der, ja. Så det ikke sidder sådan en klumpe alt for meget. På ryggen, imod den vej der. Ja. Og datoren er rigtig, ikke? Jo, jeg har også lige skrevet til en mor, ja. Er du nu sikker? Ja. 1940 og 2017. Yes.
Okay, så jeg er lige nu kommet tilbage fra Rasmus af, og jeg er blevet så glad for resultatet. Hvis I ikke lige fik se det færdige resultat, hvilket I nok ikke, så sætter jeg lige et billede ind her. Kan I se, hvor mega fucked, altså oh my god. Jeg er blevet så glad for resultatet, og det er så nice. Og så fik jeg også lige skrevet lige nu. Men jeg fik i hvert fald skrevet datoer, hvornår min mor blev født, og hvornår hun døde. Og fik skrevet under min mor tatoveringen, som jeg også har fået lavet noget hos Rasmus. Så jeg er så glad for resultatet, og jeg er blevet så glad for dem. Altså, at få tatoveringen gør altid lidt ondt, men it's worth it, okay? Men jeg er blevet så glad for, at man lige nu skal have noget at spise, fordi jeg er monstersulten. Jeg skal bare finde ud af, hvad jeg skal have. Jeg tror lige, jeg rester nogle boller, hvor der lige er lidt andet indhold på, og så yes. Men egentlig også altid sådan lidt træt efter sådan en her tatoveringsrunde, fordi at, altså, man ligger bare der og få smerte ind i sig og blik, eller hvad fanden, ja. Så ved, man er altid lidt træt, så jeg slet magter ikke rigtig noget i dag andet end øl bare slappe af, ikke? Jeg tror måske, at jeg tager i Føtex senere sammen med Christine. Og lige for at get some snacks or something, because I'm very hungry and very white right now. Jeg går rundt i min lejlighed, fordi jeg venter på mit brød, det varmer. Så status, yes, hej. Okay, jeg er lige mødtes med, hold da godt lys, hej hej venner. Jeg er lige mødtes med Christine, og vi har købt, hvad hedder de der? Det er sådan noget True gum. Det er sådan noget true gum. Det er sådan noget nedbrydeligt vegansk eller noget. Jeg ved ikke om det er vegansk. Gud. Det smager faktisk ret godt. Ej, eftersmagen er lidt problemet. Det smager sådan lidt. Nu er det forsvundet, men det var bare lige sådan til at starte med. Det er lidt mærkeligt, synes jeg. Altså, det er i hvert fald ikke god ånden af det. Overhovedet ikke. Jeg ved bare ikke om det der gurk mig, der fucker med mig. Skriv lige i kommentaren, hvis du selv har smagt det. Hej hej. Okay, så jeg ligger lige her, der er gået noget tid efter, og jeg ligger bare her i min seng, og seriøst slapper af. Jeg er så udmattet efter det, der skete i dag. Det lød så meget, jeg ved, en eller anden ulykke. Som jeg sagde tidligere, så er man altid lidt træt efter en tatovering, fordi det kræver så meget energi. Jeg ligger i hvert fald lige her, jeg tænker lige, at I spiser noget lakridsis. Det er froderen egentlig. Så det vil jeg gøre nu. Froderen. Kan I stå sådan lige her? Jeg har fortjent det her. Men ja, ellers har det egentlig været en fuck, I står godt lige der, jo. Ellers har det været en ret hyggelig dag. Men kan du da, at man har fået en lidt større tatovering? Så hvis man f.eks. gaber, eller man spiser noget koldt, kan man sådan mærke det, der hvor man har fået tatoveret? Ingen idé om hvorfor. Men så er det som om, der bare sådan er hul. Der er jo decideret hul, fordi det er jo et sår. Men så er det bare som om, der er sådan hul hele vejen igennem. Meget mærkeligt, meget mærkeligt. Ja, det var det. Hej. Nu tænker jeg, at jeg lige vil spise, og så kan vi lige snakke lidt ved senere. Er det normalt, at man sidder og ser sin egen vlog? Det ved jeg ikke. Okay, så jeg tænker, at jeg nu vil hoppe i seng, fordi jeg er så træt, og jeg er så død, og min krop er bare udmattet. Så jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi I gad så med på den her video. I må selvfølgelig meget gerne like, om det er kommentar. Og så ses vi bare i morgen til en ny dag og til en ny video. Woohoo. Hej hej. Ha' det rigtig skønt og dejligt. Hej hej, sov godt, når I selvfølgelig også når dertil. Og rigtig dejligt til jer derude.